Mandag i sidste uge, der lagde jeg en video ud om tyveriet af Harton Tashes hullede koran. Det var en lidt mærkelig episode, hvor Harton Tash blev frarøvet sin bog, sin hullede koran. Og derefter så blev hun anholdt under mistanke for hærværk. Ja, det er i det hele taget en ret besynderlig historie. Men nu er der lidt nyt i sagen. Det er nemlig kommet frem, at politiet har fundet den hullede koran og afleveret den. Men der er et lille twist. Ja, man skulle tro, det var løgn. Men den hullede koran blev tilsyneladende leveret tilbage, ikke til Harton Tash, men til nogle helt andre. Ja. Velkommen til Dimi Status. Velkommen til Sharia Corner. Velkommen til Islam.